starte med, hvad den handlede om. Den handler om Olsen, altså Olsen. Han opfinder sådan en hoppeballon, og så fylder han først lidt helium i. Og så rører han ned igen, så fylder han rigtig meget i. Så børnene, de tror, at Olsens ballon springer. Men i virkeligheden, så flyver han bare rigtig langt op over byen og hans hus og noget. Og så han giver sådan et lille hop og siger til børnene, hold nu fast i min fod. Jeg er stadigvæk i gang med at fylde ballonen op. Og så flyver han over byen, så river han fat i et flag. Og så kommer der nogle spejder og spørger, hvorfor river du fat i nogle flag? Vores flag. Og han siger, det er fordi, jeg fyldte for meget helium i ballonen, og så kunne jeg ikke komme ned. Så derfor så tog en af spejderne og hejste ham ned. Altså, så skal jeg nok være for at læse den her.